Jeg har igennem 15 år på forskellige måder kigget på familiers mediebrug og undersøgt på, for hvilken betydning har medier i hverdagen i nogle familier. Og det startede for 15 år siden, hvor jeg fulgte 12 børnefamilier forskellige steder i landet, forskellige sociale og kulturelle baggrunde. Og i nyere tid har jeg så fulgt 5 velstillede familier og sat fokus på, hvad er det, der kendetegner familiens mediebrug. Jeg benytter i dag begrebet familiens medialisering, fordi at der er tale om en medialisering, hvor man kan sige, at medier er blevet til stede overalt som usynlige faktorer, samtidig med, at de fylder så meget på forskellige måder. Og det, jeg har kigget på, det er altså, hvordan fylder de her medier i nogle forskellige familier i Danmark? Hvilken betydning har de? Hvilke roller og relationer kan man iagttage? Og hvad kan man sige om den måde, medierne styrer hverdagen på? Først og fremmest så tænker jeg, at det er utroligt, så hurtigt den teknologiske udvikling er gået. Der er en dreng her i projektet, der siger, at jeg blev født i 97, og der var teknologien ikke så højt udviklet, som den er nu. Vi er født i en tid, hvor vi ikke havde så gode computere og heller ikke herhjemme. Jeg synes, det er tankevækkende, at en dreng, der er 16 år, udtaler, som han gør, og det var også det, jeg iagttog i projektet. Det er gået så stærkt, og i familien, der bliver ting jo udlevet på en anden måde, end i pædagogiske organisationerne, i skolen eller i dagtilbud. Så det, jeg synes, der har været spændende at kigge på, det er, hvilken betydning har teknologi, udstyr, mediebrug i nogle familier? Hvad er det for en baggrund, børnene møder op med, når de kommer i skole? Hvad er det, de har med i rygsækken? Allerførst så kan jeg jo iagttage, at teknologierne har udviklet sig meget over tid, og at der i dag er tale om blandingsteknologier, det vil sige, det er ikke sådan, at en familie abonnerer på en type teknologi. Er man til Mac eller PC? Nej, det er blandingsteknologier, og man har rigtig meget forskelligt, og man har forskellige praksiser på det, man har i spil. Jeg kan også iagttage, at i alle de her familier, som jeg så har fulgt, der har man erhvervet sig nyt udstyr over tid. Det er også familier, hvor man har en holdning til, at vi skal ikke købe for meget ind. Vi har holdninger til mediebrugen, også der køber man ind. Det synes jeg er tankevækkende, at holdninger og indkøbspolitik ikke hænger sammen. Vi køber ind alligevel. Jeg kan konstatere efter de år, hvor jeg har fulgt de her familier på forskellige måder, at familiens hverdag er blevet udfordret på helt nye måder. Og det er blevet udfordret på en måde, vi ikke kunne forestille os for 10-15 år siden, at ville ske. Og det er også blevet udfordret sådan, at jeg kan iagttage, i de første projekter var fokus meget på køn og generationer. Altså er der kønsforskel i mediebrugen? Har drenge noget? Har piger noget andet? Bruger de noget forskelligt? Og så generationsmøde, er det sådan, at os, der er voksne, har én mediebrug, har én tilgang, og dem, der er unge, har en anden. Begrebet digitale indfødte var på spil en overgang, og hvor jeg så var digital immigrant. Og jeg kan iagttage over tid, at det har udjævnet sig meget, og i dag er det ikke så entydigt klart at sige, hvad der skyldes hvad. Jeg kan også iagttage, når jeg kigger over tid, at det har større og større betydning, hvilken social og kulturel baggrund man har, når vi skal udtale os om børn og unges og familiers mediebrug. Måske vil I sige, at det er da klart, det også spiller en rolle her. Men der er det i hvert fald min iagttagelse, at medieforskningen over tid især har fokuseret på køn og generationer, men ikke så meget på sociale og kulturelle forskelle. Hvordan har vi så kigget på det her? Jeg har kigget det ved at være ude i familierne over tid, over lang tid ad gangen. Vi har givet familier, i gamle dage gav vi dem nogle lydoptagere, så har de fået videokameraer, og det, der i høj grad har præget det datamateriale, jeg har samlet ind over tid, det er familiernes egne fortællinger om deres mediebrug og mønstre, der er udgangspunkt for at kunne lave en analyse af det her. Så jeg har ikke været flue på væggen, for jeg tror også, det der pointen, det er, når man skal studere hverdagsliv, så kan man jo ikke blot være til stede, uden at komme til at gøre en forskel. Altså, at studere hverdagsliv er noget meget usynligt, og jeg tror ikke, at i det sekund, man spørger ind til hverdagen, så har man jo brudt den. Så jeg har været optaget af at finde nogle metoder til, hvordan får vi belyst noget, der er så usynligt, der er så banalt. En af måderne har været at kigge på forskellen mellem rutiner og ritualer. Altså, at alle familier har nogle rutiner. Der er noget, vi plejer. Hos os plejer vi at gøre sådan. Det er sådan set ikke noget, vi taler om. Det er noget, vi plejer, og sådan har det altid været. Samtidig er der også i familier nogle ritualer. Hos os gør vi noget særligt, når vi skal hygge os. Når det er fredag aften, når det er lørdag formiddag. Hvad er det for nogle rutiner og ritualer, jeg har kunne spotte i forhold til medier og hverdag? Jeg vil påstå at kunne sige, at medier på en eller anden måde er blevet seismografer for, hvordan en familie holder hverdag.
Altså, medier indgår på forskellige måder som noget grundlæggende, når man skal sige, hvad har betydning i jeres hverdag? Hvad har vi? Hvad har vi ikke? Hvad må vi ikke? Og hvem gør hvad? Og hvem bestemmer? Jeg har også iagttaget, at især i veluddannede, velstillede familier, der er medier især blevet kommunikation. Altså i de familier, som jeg også har fulgt, som er de veluddannede, der bruger man medier som en måde at kommunikere sammen. Det indgår i kommunikationen, det indgår i spillet, i legen, i dialogen mellem generationerne. Det, jeg synes, der har været spændende at iagttage, det er, hvad for nogle relationer og dynamikker popper op, når nu medier indgår på de her måder over tid i nogle familier. Et af de temaer, jeg arbejdede med, især i projektet for 10-15 år siden, det var noget omkring køn. Og der vil jeg nok sige sådan i kort form, at jeg er blevet klogere på, at man tidligere har talt meget om det biologiske køns betydning i forhold til mediebrug. Drenge spiller computerspil, piger gør noget andet. Det er blevet anderledes, vil jeg påstå, over tid. Måske har det altid været sådan, men jeg synes, i det her projekt er jeg blevet klogere på betydningen af at se på kønnede praksiser frem for biologisk køn. Altså at iagttage, at køn optræder i én kontekst og i én sammenhæng, og så kan man agere i forhold til sit køn på andre måder i en anden kontekst. Og det kan man jo selv opleve, at man kan bruge internettet til. At man kan på nettet foregive, at man har et andet køn end det, man har. Man kan eksperimentere med sin kønsidentitet, og man kan også eksperimentere med sådan nogle relationer. Jeg kan også iagttage, at i familierne er det tydeligt, at køn udøves, forhandles og udfordres på forskellige måder. Især det sidste projekt, hvor jeg fulgte de fem velstillede familier, der synes jeg, at i alle de her familier var der både en far og en mor, og der var der 2-3 børn. Jeg synes, jeg kunne iagttage, at mødrene i de her familier havde en lidt anden rolle end fædrene i de her familier. Så kan det være kvæg deres uddannelsesbaggrund, men det var i hvert fald tydeligt, at jeg sagde, at det var som om, at det mere var mødrene, der var optaget af, at nu skal vi også fysisk være sammen om noget. Nu skal vi sikre, at vi har et fællesskab, som bygger på noget, vi gør sammen. Hvorimod man kunne iagttage, at nogle af de her fædre var mere optaget af, kan jeg bringe mit arbejdsliv ind i min familie? Kan jeg sørge for at fortsætte med noget, jeg er optaget af? Og ikke så meget, det var ikke så stort issue, om det nu var kvæg medier eller kvæg menneskelig kontakt. Jeg ved ikke, om man kan sige noget generelt om det. Jeg kan i hvert fald sige, at i de her velstillede familier, var der de her mønstre i spil. For eksempel var der også en af familierne, hvor en far er meget i tvivl om, det er i orden, at man gør flere ting samtidig, når man ser tv sammen. Så han brugte blandt andet videokameraet til at filme sin familie og spørge ind til, om de nu gjorde noget samtidig med, at de så den her film. Og der var det tydeligt, at der kom jo faren også til at positionere sig på en anden måde end moren i den her familie. Så jeg tror, der er altså et eller andet biologisk køn spiller en rolle på nogle måder i de her velstillede familier. Jeg kan samtidig iagttage, at der eksperimenteres med kønnede praksiser, specielt nogle af de piger i projektet, som var lidt anderledes end de fleste, og som gik andre veje end de fleste, og som brugte blandt andet medier, film, video til at være undersøgende på at få et blik ind i en anden verden, end den umiddelbart, der var deres egen. De eksperimenterede med deres praksiser, og jeg tænker lidt, måske er nogle af de her sociale medier med til, at nogle unge kan udvikle deres identitet, deres kønsidentitet på en anden måde, end de ville kunne, hvis de skulle sidde sammen med nogen i det fysiske rum. Det, der selvfølgelig har stor bevågenhed i projektet, det sidste projekt især, det er noget omkring generationsmøde i skolen. Og der synes jeg jo, at det, jeg har været, undskyld i familien, det jeg har i hvert fald lært af det her projekt, det er, at det, der forstyrrer en familie i dag meget, det er, at man selvfølgelig er presset i hverdagen af sit arbejde, og at man har begrænset tid sammen, og man skal hele tiden vurdere, hvad bruger vi vores tid til sammen. Jeg kan også iagttage, at det, der i hvert fald spiller en rolle i den sammenhæng, det er det, jeg kalder forholdet mellem tid, sted og rum. Og der kan jeg tydeligvis iagttage, at tid er blevet noget andet, kvæg digitale medier præsenterer en anden form for tid. Der taler man digital tid, hvor man kan tale om, at den er meget fragmentarisk, den er meget flygtig. Man kan tilgå den, man kan fragå den, man kan gøre flere ting samtidig. Jeg kan også iagttage, at den der analog tid, som tidligere har præget familien meget, er den, som sådan set har haft status i familien. Vi er sammen med hinanden om noget, men jeg kan iagttage, at tid for børnens vedkommende er blevet noget andet.
Jeg kan også iagttage, at rum har ændret betydning. For nogle er det måske ikke så vigtigt at være fysisk til stede, som at være virtuelt til stede. For nogle af de her børn er det tydeligt, at det, der er vigtigt for dem, det er at være til tide med nogen. Vigtigere end at være til stede med deres forældre. Og der kan jeg godt tænke, at det måske er et vilkår i den moderne familie, at medialiseringen skaber et andet udsigtspunkt for, hvad der har betydning i vores hverdag. Det, jeg kan iagttage, som især har en betydning, det er nogle familiære holdninger og værdier, der er på spil. Det er bemærkelsesværdigt, at i alle familier, der praktiseres nogle holdninger og nogle værdier, som især er båret af forældrenes forståelse og tilgang til, hvad der tæller. Jeg har prøvet at undersøge på, hvor kommer de her holdninger fra? Hvor kommer de her værdier fra? Og umiddelbart så vil jeg mene, at de i særlig grad er præget af forældrenes egen opvækst. Egen kultur, de bringer med ind, når de så skal lave deres egen familie. Og det er tydeligt at iagttage, at de holdninger og værdier, der er i spil, udmønter sig i så forskellige regler jo. Altså, nogle steder må man godt om morgenen sidde og spise cornflakes foran sin egen skærm hver for sig. Nogle steder der er det vigtigt, at vi sidder sammen og spiser. Det er også vigtigt, at vi ikke har noget tændt, når vi spiser sammen. Det er også vigtigt, at vi laver vores lektier, før vi går på nettet. I andre familier er det ikke så vigtigt. Der er det vigtigere, at man på en eller anden måde finder ud af at agere som et selvstændigt menneske, barn, ung, voksen, i den familie, og at forældrene er mere optaget af, at vi har det sjovt sammen. Men jeg kan i hvert fald sige, at familien omkring holdninger og værdier har fået en helt særlig status og plads. Det, der er bemærkelsesværdigt, det er, at børnene agerer og reagerer i forhold til de her værdier. Det er jo tydeligvis, at hvis en familie har nogle snævre spilleregler, som nogle af familierne havde, hvad vi må og hvad vi gør, når så far og mor er væk, så sker der noget andet. Så bliver man jo foran fjernsynet, eller man spiser foran fjernsynet. Men når far og mor så kommer hjem, så italesætter man det ikke, at man har gjort det. Sådan har det nok altid været, kan man sige, ikke? At vi som børn og ung har gjort noget andet, end det, der umiddelbart lå for i familien. Jeg tror, her bliver det mere synligt på nogle andre måder, fordi det forstyrrer på nogle andre måder, og det er med til at gøre, at vi i hvert fald i de her familier, vil jeg mene, må blive klogere på, hvad lærer man af at gøre det på de her meget forskellige måder. Jeg har skrevet uformel læring, fordi jeg mener lidt, at noget af det, der finder sted i de her familier, kunne man godt kalde uformel læring. Vi har svært ved at mene i pædagogisk praksis i skolen at forstå det eller anerkende det som uformel læring og sige, hvilken betydning har det så? Det er tydeligt, at denne her uformelle læring, der finder sted, den finder sted på tværs af generationer. For eksempel er det ikke kun forældre, barn, men også bedsteforældre og børn, der har noget sammen og lærer hinanden noget og gør noget sammen. Så det, jeg godt kunne forestille mig, var vigtigt, at vi bliver klogere på, det er, det uformelle betydning af det uformelle i forhold til at lave skole. Jeg kunne godt også til slut lige sige omkring generationsmøde, at det, der vel kunne være et spørgsmål også at stille, det er det sådan, at vi i en analog tid, i en tid, hvor vi har tænkt meget i rækkefølge progression, har været meget optaget af begrebet samtidighed? Har det været sådan, at vi har været meget optaget af, at ting skulle gøres samtidig? Og vi skulle være sammen fysisk. Er det sådan, at i de her familier, jeg i hvert fald har studeret, der er det tydeligvis sådan, at mangfoldighed er et nøgleord. Og man kan sige, jo mere overskudsfamilie man er, jo mere er man optaget af mangfoldighed. Det, hvor jeg har haft lyst til at gå videre med projektet, efter det blev afsluttet, det sidste delprojekt, det var, det har generet mig en del, at vi i særlig grad har været optaget af køn og generationer. Og jeg starter også med at sige det, at medieforskningen ofte har fokuseret på noget omkring køn og generationer, og hvor jeg synes, det også er en pointe, at vi bliver klogere på nogle andre sammenhænge. Og der er det så lykkedes mig at stifte bekendtskab med to projekter, som jeg synes kan berige mit udsigtspunkt eller den videre forskning i det her felt. Og den ene er et amerikansk projekt, ledet af en amerikansk forsker, der hedder Lynn Schofield Clark, som har været leder af et projekt, hvor man over 11 år har fulgt 50 familier, børnefamilier. Og når man læser konklusionen i den bog, der kom The Parent App, så er det helt tydeligt, at social klasse har en stor betydning, når man skal gå ind og studere
digitale mediers betydning i en hverdag i en familie. I kan sige, nå jamen, det kunne vi da regne ud, det også har. Men altså, jeg vil mene, nu er der kommet belæg for det, man har forskningsmæssigt belæg for, at det har en særlig betydning. Og det må vi tage højde for eller tænke ind i, når vi skal udvikle pædagogisk praksis. Der er et stort europæisk forskningsprojekt, der hedder EuKids Online, som lige har lavet en delrapport, som også ligger på nettet, hvor man taler om, at børn fra ikke-privilegerede familier oplever i særlig grad, at medierne socialiserer dem i hverdagen og den type medier, som de har at gøre. De oplever også, at de så er dobbeltpresset, både af familiens socialøkonomiske strukturer og problemer, og så også af en meget, meget snæver mediebrug måske. Og jeg tænker lidt, socialkulturelle forskelle, ja, men hvad gør vi det ved? Det er i en skole i dag, hvor vi hele tiden taler om rummelig skole. Vi taler om, at alle skal kunne være i den her skole. Og så taler vi jo meget om i øjeblikket, hvordan laver vi skole i dag, hvor vi så tager udgangspunkt i, at vi har at gøre og kommer med noget forskelligt. Der, hvor jeg ser udfordringen først og fremmest, det er i det der princip, der hedder bring your own device-princippet. Altså, man taler om i forskellige kommuner, at man skal have sin eget mobil udstyr med i lommerne, og så skal man kunne tage det frem i skolen, og så skal man kunne bruge det. Det kan være telefoner, det kan også være andre devices. Og man taler også om nu i nogle kommuner, at man skal tage sin egen computer med, eller sin iPad, eller Windows 8 Surface, eller hvad man nu har. Den skal man tage med i skole, og den indgår som skoleudstyr. Og så tænker jeg, familieprojekterne, hvad har vist det mig? Ja, det viste mig, at det er meget forskelligt, hvad man har, og hvad man gør, og hvad man bruger. Det er også meget forskelligt, om man bor i Vestjylland, eller man bor på Frederiksberg. Det er meget forskelligt, om man er på Lolland Falster eller på Nordbornholm. Og det er ikke kun forskelligt i forhold til, at nettet er langsomt, når man kommer væk fra storbyerne, men det er også i forhold til, hvad har man i lommerne? Hvad bringer man med ind? Og ikke kun, hvad man har i lommerne, men egentlig også, hvordan bruger man det, man har i lommerne? Og der synes jeg, at de her to projekter peger på betydningen af, at vi bliver meget mere nuanceret i forhold til, hvad er det? Hvad vil det sige at arbejde med medialisering i en pædagogisk praksis? Det er også en svær problemstilling, fordi det er også udtryk for, at medier er usynlige til stede overalt, samtidig med de styrer. Så hvordan skal vi tilgå dem? Jeg mener, at projekterne her i hvert fald lært mig, at vi skal være meget bedre til at slippe fokus på artefakter, genstande, teknologier og kigge meget bredere. Vi skal have en meget bredere teknologiforståelse og medieforståelse i spil, hvor vi bliver bedre til at sige, hvad betyder det så, at man kan bruge noget forskelligt til noget forskelligt? Hvad er det så for en pædagogisk praksis? Hvad er det for en platform, vi vil lave? Så det, jeg sådan set vil slutte af med, det er at prøve at sætte nogle ord på, når man så kommer fra familie til skole. Hvad er det så, der kunne være hensigtsmæssigt at gå videre med? Jeg har lige måske en indskud, som er vigtig også i forhold til fra familie til skole. For jeg siger jo ikke det her familien Danmark. Jeg siger, at det her det er nogle familier, som har gjort noget. Men jeg mener også, pointen er, at når man skal studere det her omkring medialisering, så bliver man nødt til at arbejde kvalitativt. Man bliver nødt til at være derude over tid og jagtage mening, betydning, rutiner, ritualer. Det vil sige, at man kan ikke spotte det ved at lave en spørgeskemaundersøgelse. Man kan ikke spotte det ved at sige, hvad siger de alle sammen til det? Man må få nogle eksempler, nogle cases, hvor man går i dybden med noget. Fordi først der får man jo ord og lyd på, hvad er det, der betyder noget? Så derfor, når jeg nu siger fra familie til skole, så er det ikke for at sige fra familien Danmark til skole, men så er det fra de der projekter, jeg tilfældigvis har været en del af. Hvad er det så, der kunne være interessant at gå videre med ind i skolen? Og der tænker jeg meget hverdagens uformelle mediebrug. Hvordan bruger vi den til hvad i skolen i dag? Altså er det vejen at gå, at man laver mediepatruljer? Er det vejen at gå, at man lader nogle børn få en særlig rolle, fordi de har et teknologikendskab frem for andre? Er det en vej at gå? Eller kommer vi til at kigge på noget forkert? Hvordan vælger vi børn ud, der på en eller anden måde skal være dem, der går forrest eller sammen med andre, når man skal dele viden eller lave nye læringsfællesskaber? Så jeg synes, vi savner i den grad viden om, hvad vil det sige, at hverdagens uformelle mediebrug finder sted, som den gør i forskellige familier. Det er ikke nok at sige, at de er på forkant, fordi de har knapkendskab, eller de er hurtigere, eller de bruger ikke manualer, som vi ældre gjorde, da vi skulle lære noget. Det er ikke nok at sige, det vil blive klogere på at sige, hvad er det så for nogle mediekulturelle forudsætninger, de har med sig.
Og det synes jeg, vi mangler at gøre, når vi taler skoleudvikling i dag. De mediekulturelle forudsætninger. Så synes jeg også, vi mangler at udvikle en teknologiforståelse og en medieforståelse, så ikke det længere handler om IT. Altså alle taler om IT eller digitalisering. Og IT kunne have været flabet at spørge, hvad er ikke IT i dag? Og digitalisering handler om at sætte strøm til noget. Så det, jeg er optaget af, det er en anden teknologi- og medieforståelse, hvor vi favner de her kulturelle forskelle, og vi forstår dem og siger, jamen dem skal vi tænke ind i en ny praksis. Så tror jeg også, det er vigtigt i den sammenhæng, når vi tænker det ind i en ny praksis, at vi så siger, hvad er det så lige medier kan og gør? Altså, hvem taler om mediers æstetik og formsprog? Hvem taler om, hvad lyd kan, hvad billede kan, hvad video kan? Altså, det gør dem, der arbejder med æstetik og formsprog. Men jeg vil mene og påstå, at det skal vi altså alle sammen blive bedre til. For ellers er vi ikke i stand til at arbejde multimodalt med medier. Vi er ikke i stand til at tilgå dem med det, de lige kan. Vi kommer til at bruge dem som noget, der blot understøtter, som værktøj i forhold til nogle fag, i forhold til nogle læringsmål. Det er nok, men det er ikke godt nok. Så der, hvor jeg sådan set er ved at runde af, det er jo at sige, der hvor udfordringen måske også er, det er tid, sted og rum. Hvis der nu er noget om snakken, at tid er blevet noget andet, kvæten er digital, og at tid måske også opfattes, opleves forskelligt af børn, unge, voksne, så kan det også godt være, at vi skal blive helt anderledes, når vi så siger, hvad er det så for nogle fysiske steder, vi vil lave i skolen? Hvad er det for nogle læringsrum, vi vil lave? Hvad er det for nogle metaforer, der skal i spil, når vi laver pædagogisk praksis? Sådan så vi slipper fokus fra en artefakt, en genstand, en teknologi, til at kigge på læringsrum og læringsformer, og vi sådan set så lukker op for, at vi arbejder med en helt anden forståelse af, hvad roller og relationer er. Og der tror jeg, at vi kan bygge bro eller lave et generationsmøde, som ikke kun handler om nogle tilfældige familier, men som også handler om, hvordan møder vi børn i dag, som har forskellige sociale og kulturelle etniske baggrunde, og hvordan sikrer vi, at vi arbejder med medialisering i alle fag, i hele skolen, ikke som et fag, som et isoleret fag, men som en kulturaktivitet, der gennemsyrer alt det, vi arbejder med. Så man kan godt sige, at det, jeg sådan set er fortæller for, det er det, der er så usynligt i familierne, og som ligger lige for. Det usynlige kunne jeg godt tænke mig, at vi bliver bedre til at få ind i en pædagogisk praksis og sige, hvad betyder det så, når vi tænker det ind i en skole som lærer eller pædagog? Hvad betyder det, hvis vi skal tilgå de her medier og have glæde af dem på andre måder, end vi hidtil har haft? Jeg kan godt tænke mig til allersidst at sige til jer, at nu har jeg så brugt en del år på det her familieprojekter og familiens medialisering. Og det der i hvert fald, når jeg kigger tilbage, så tænker jeg, ej, hvor er det nogle gange spændende at kigge på noget, der ligger lige for, og som man ikke tænker var interessant. Og nogle gange, hvis I kigger på jeres egen familie og tænker, hvad præger vores familie? Hvorfor er der mediefri zone, når vi spiser? Hvorfor er der mediefri zone i sommerhuset? Hvorfor gider ungerne kun tage med i sommerhuset indtil de 14 år, fordi det ikke er noget net? Altså, den type problemstillinger tror jeg er vigtige og betydningsfulde, når man skal blive klogere på det her uformelle og det uformelle i en familie. At man kommer med nogle eksempler på, hvad er det, der præger vores forståelse, vores roller og relationer, men også, hvorfor giver vi lov til det, men ikke til det? Ja, så vil jeg sådan set slutte af med at sige, så mange var ordene for mig. Tak fordi I kom.